Jeg mener, at innovation er utrolig vigtig for vores uddannelse som professionshøjskole. Og det gælder både for akademiuddannelserne og for professionsbacheloruddannelserne. Hvis vi skal være med til at hjælpe det her samfund, så skal vi også gøre en forskel. Og hvis vi skal gøre en forskel også, for eksempel i forhold til et universitet eller andre institutioner, så er det noget, vi skal gøre rigtig meget ud af, det innovation. Hvis vi skal hjælpe samfundet frem, så skal vores praksis og professionsrettede uddannelser netop ud og gøre en forskel ud i samfundet. For det første skal det gælde for alle uddannelser inden for teknologiområdet. Det er ikke et frivillighedsprincip, der skal køres omkring innovation. Det skal ind på alle uddannelser, men det skal helt ned på faget også. Og der, hvor jeg ser styrken for teknologiområdet, men også teknologi- og businessområdet, eller de andre uddannelsesområder på University College, det er, hvis vi også kan lave innovation på tværs af fag, på tværs af uddannelser. Så begynder det at virke, og så opstår der nogle helt nye ting inden for innovation. Og det er jo vores styrke som professionshøjskole, at vi har de mange forskellige fagområder, vi kan koble sammen i innovationssammenhæng. Nu kører de digitale dage, er jo et rigtig godt eksempel, vi har. Det er så også tværinstitutionelt samarbejde, hvor der er rigtig meget innovation inden for det digitale byggeri, hvor man er med fra GUD-uddannelserne i Nordjylland og universitetet, og så os, som er dem, der arrangerer det. Og det er et rigtig godt eksempel på, at når vi får folk til at arbejde sammen omkring innovation inden for et emne, så sker der altså noget helt nyt, som er rigtig spændende, og som giver den udvikling, der skal til, sådan vi kan lave de forandringer ude i professionen bagefter. Jamen, vi kan også, vores administration har også kørt en form for innovation. Det er så inden for Lean, hvor de har prøvet at kigge på deres processer og kigge helt nyt på, hvordan det er, de arbejder. Og prøve at kigge på de forskellige processer, de har, sådan at de kan få lavet processerne på ny, tænkt på ny igen. Og der er måske nogle processer, der helt skal forsvinde, sådan at vi når frem til, at det kan foregå på en ny måde, en smartere måde, så vi får nogle smidige arbejdsgange. Der er måske nogle ting, vi slet ikke skal lave mere. Det overvejer man jo ikke i hverdagen, når man skal lave tingene. Man gør det bare. Men der har de sat sig ned og så virkelig gennemtænkt alle de processer, de nu har inden for administrationen. Så der er innovation også utrolig vigtig. Og det er jo ikke kun uddannelser. Det er alle områder, der skal kigge på innovation. Det kan også være vores pedeller og andre medarbejdere, vi har i systemet, der skal ind og kigge på innovation. Så en eller anden form for systematik skal der til, sådan at man er sikker på, at de gode idéer de bringes videre. Det kan jo være så simpelt som at sætte en innovationspostkasse nede foran administrationen hernede, hvor folk de bare kan putte idéer i. Og så man laver et eller andet forum, hvor man nu behandler alle de gode idéer. Vi skal bare være sikre på, at vi har et system til at behandle det bagefter. Ja, fordi ellers så dør tingene. Hvis vi ikke har et system, der griber bagefter og behandler de her ting, og får talt med de medarbejdere, der nu er eller studerende, som kommer med nogle rigtig gode idéer, så dør tingene bare. Så vi skal have det behandlet bagefter og få det systematiseret og sat i værk. Jeg synes, på det uddannelsesrettede område, der er det i hvert fald meget vigtigt for mig, at det her det kommer ind i en uddannelse. Vi er rigtig godt på vej på teknologiområdet. Rigtig godt på vej. Og nogen mere end andre, men alle skal have det. Men det er også, for mig er det meget vigtigt, at man får innovation ind i de enkelte emner og fagområder. At man der begynder at tænke innovativt som underviser også. Så den enkelte underviser skal også kunne innovation. Det skal ikke bare være et fag for sig, men der skal tænkes innovativt inden for alle fagområder.